Hej alle gutter og gutter. Velkommen til endnu en video i dag. Og i dag så er det jeres yndlings YouTuber selvfølgelig. Ghost G. Og i dag så er det, vi har fundet en lille kælder her. Og vi skal bare kigge, om der er nogle spøgelser, så det bliver sjovt. Så der er ham her, min brormand her, som der har sagt, at der er nogle spøgelser på hans kælder. Sådan en sort mand. Sort mand, okay. Han er faktisk Zimbabwe, det er han sagt. Jamen dog. Og dejlig status, den har her. Ja, Rimelig god status. Han er Androkles. Okay, Androkles. Vent lidt. Men jeg tror vi fundet spøgelset. Det er den her voodoo-dukke. Det er en voodoo-dukke. Af hvem? Det ved jeg ikke. Lad mig lige hurtigt prøve at... Jeg tror, det er dig. Tror du? Ja, jeg tror, det er dig. Skal jeg nok bare lade den være? Jeg skal bare lige hurtigt hente mit spøgelsesgrej, så skal jeg nok vække den der, okay? Ja, okay. Okay. Så, ja, men chat, mens jeg lige henter mit spøgelsesgrej, så er det, der er jo nogle ting om, sådan, hvad der skete i den sidste video. Nå, men det var bare sådan, ja, det var nok ikke noget. Men det var bare sådan, at det var ikke sådan et sådan stærkt spøgelse. Jeg kunne let tage det. Det har også prøvet, at det var en kvinderting. Det var hyggeligt. Hvad var det? Men jeg hørte nogen skrige. Chat, jeg tror, jeg hørte nogen skrige. Husk at like og subscribe og kommentere, hvad det var. Bare så I ved det. Hej. Vent, er du død? Ja. Nej, du er død. Jo. Nej. Guys, jeg tror, han er død. Jeg er ret død. Okay. Nej. Au. Kan du vide, hvem der har gjort det? Jeg tror, det er ham, der er den sorte fyr, som der var som man talte om. Se, der er endda også noget her på voodoo-dukken. En lille brun klat. Det var måske det, som der dræbte ham. Who knows? Var du ikke lige død? Jo. Jeg er endnu mere død nu. Er det okay? Jeg tror, du er lidt fysisk. Nej! Hvad sker der? Chat, hvad sker der? Chat, hvad sker der? Det er en god thumbnail. Nej, sorte mand! Ah! Sorte mand! Nej, sorte mand! Stop! Nej! Nej! Chat, like og subscribe for at redde mig. Nej!